Min far sad i koncentrationslejr i Frøslevlejren nede ved den tyske grænse fra oktober 1944 ind til befrielsen. Han var blevet taget af tyskerne, fordi han var med i modstandsbevægelsen. Og han blev aldrig sendt til Tyskland, fordi hans papirer forsvandt, da man bombede Aarhus Universitet. Hvis han var blevet sendt til Tyskland til de rigtige udryddelseslejre, så havde vi aldrig set ham igen. På alle mulige mærkelige tidspunkter, og mange gange midt om natten, så blev der fløjtet, og så blev alle fangerne gennet ud i gården og stillet op. Og så kom tyskerne, og så tog de simpelthen antal ud, og de blev sendt ned til Tyskland, til udryddelseslejrene nede i Bergen-Belsen og Dachau og alle mulige andre frygtelige steder. Og de fleste af dem kom aldrig tilbage, de døde dernede. Det var frygtelig stress for dem, der var i lejren, at de aldrig vidste, hvornår de pludselig blev taget ud og sendt dernede. Og min far var altså utrolig heldig, at han aldrig kom videre. Dem, der kom derned og kom tilbage igen, de kom tit tilbage som det, man kaldte en muselmand. Det vil sige, at de havde tabt enormt meget i vægt. Nogle af dem tabte over 50% af deres vægt. Og efter krigen led de der mennesker, selv efter de var blevet født op, så led de af en masse symptomer, mareridt. De svedte, og de fik depressioner, og mange begik selvmord senere hen. Så de var skadet for livet efter deres ophold i korsetlejrene. Min tidligere chef, han havde selv været i korsetlejre og havde tabt over 50% i vægt, og havde svært ved at komme sig efter det. Han var professor i neurologi, og han sørgede for, at de folk, der kom hjem, faktisk fik en ordentlig erstatning fra den danske stat, og også at de kunne få en pension. Fordi tilsyneladende så de normale ud, men de led af meget, meget svære psykiske følger, og han kunne også påvise, at da de havde hjerneatrofi, hjerneskrumpning, som følge af den voldsomme afmagring, de havde været udsat for, alle de hårde ting, de havde oplevet.